alle sammen, og velkommen til denne video. Der sidder vi inde på, hvad hedder det nu, Oscar? Batlion. Ja, Batlion. Og den, der vinder, Jeppe, han skal spise lys chokolade, hvis han taber, og hvis jeg taber, skal jeg spise mørk chokolade. Det er noget, vi ikke kan lide. Så skal vi bare begynde? Oscar, tag lige din arm af. Vi skal lige se dit nye skin. Ja, det her nye skin, ikke? Ja. Nå, men Jeppe, er vi klar? Ja. 3, 2, 1. Jeg får ham. Er du klar til at dø, Jeppe? Nej, du fik mig, Jeppe. Du fik mig. Nej. Du vinder Jeppe B. Men det er bedst ud af 3, ja. Så... Jeg håber ikke, jeg taber. Kom så, vi skal lige. Ja, Oscar, hvis den... Vi kommer nok også til at spille med en eller anden, hvad hedder det nu, anden dude, der hedder Oliver. Nej, ikke i denne her video. Nej, men en anden video. Og også... Wow, der står du, mand. Der står du. Niks, jeg er ikke død. Er du klar til at få slæk? Nej, Jeppe, du vandt! Ja, hvad synes du? Nu skal jeg op og... Jeppe, efter den her video, så spiser jeg mørk chokolade, men vi prøver et game mere. Ja, hvad synes du, mand? Du er ret sådan... Det er forventet. Det er nok mit hack. Ja, måske. Ej, Oscar, jeg har ikke slået hack til. Nej, det har du heller ikke. Du har ikke. Nej. Du ved jo ikke, hvordan man får det. Oliver, vores ven, han har X-Ray hack. Ikke, Oscar? Det tror vi i hvert fald, fordi... Ja, det tror vi da. Ja, han har det, men han kan ikke bruge det inde på serveren. Ja. Nej, og så tror vi stadigvæk ikke på det. Tid til gat! Hvad er det der for nogle crazy hits? Yes, jeg vandt! Eller jeg fik dig, men det er jo bedst ud af 3. Ja. Okay, Jeppe, skal vi prøve 3 gange, hvor vi spiller bedst ud af 3, fordi Ja. så kan det være, hvis jeg vinder 3, hvis jeg taber 3 gange, så skal jeg have 3 stykker i mørk chokolade, og du skal have, ja. Oscar, prøv det vand. Hvad skal du gøre vente? Nej. Nej, du får mig. Sådan der. Fik mig. Sidste runde. Oscar? Hvem tror du, der vinder? Det ved jeg ikke. Hvad er det for noget? Ah! Ej, Oscar, please. Gå lige. Never. Bare selv vand 5. Satte du lige lava i dig selv? Ja, det kom der lige til. Nej. Hvor pokker. Jeg vandt. Indtil. Nu er det lige. Oscar her. Jamen, så er det lige. Oscar her. Nu skal du... Her. Jeg kan godt se dig. Så prøver vi igen. Ja. Så. Jonas, kan du lige hente noget mørk pålægschokolade til mig? Nej, lyst pålægschokolade. Henter. Så går jeg lige min lillebror til at hente noget lys chokolade. Ja, min
min storebror henter vist også noget lys. Nej, mørkt til mig. Sådan der. Du fik mig første runde. Men nu prøver vi det bare anden runde. Jamen, endelig skriv ned i kommentaren, hvad I synes om mit Skin, ja. Jeg synes, det blev rimelig flot. Fordi før der havde du bare sådan en iron golem, ikke? Ja, det var ikke så flot. Jeg ville have et, hvor man kunne se hår og sådan noget. Hov her. Det var en klamhets. Du skal bare vinde. Ja! Så skal du spise det. Nej, det er Oscar, der skal spise det så. Nå ja. Men Oscar, kan vi ikke lige tage nogle flere runder? Jo. For jeg skal spise det. Bare tage et lille stykke. Så der er kun et Kun et tilbage. lille stykke. Jonas, Hvad han var skal... det? Jonas, han Nå, vil... Jonas, han vil gerne smage, eller hvad? Ja. Men Oscar, jeg tænker lige, vi tager et game mere. Ja. Smager dårligt. Smager det dårligt? Ja. Jeppe, hvorfor trykkede du ikke? Og prøv lige igen. Ja. Og så skal jeg. Sådan der. Har du spist det nu? Oscar, Jonas, han spørger, om du har spist det. Nej, jeg har ikke hentet det, men det gør jeg bare bagefter videoen. Jeg tror ikke, jeg skal væk i midt i videoen. Okay? Jonas, jeg skal lige Jeg teste. kan filme det på Skype, altså, så I kan se det. Jeppe, sådan. Det er legit, mand. Ja, jeg tjettede dig. Helt seriøst. 3-3. Står der. Nej, jeg fører stadigvæk. Men Oscar, vi siger jo, at jeg har jo vundet. Det her, det var bare for sjov lige at træne lidt. Ja, det her det er bare for sjovt. Men du vandt simpelthen, så I må gerne skrive hashtag Jeppe er god. Men I må selvfølgelig også godt skrive, at Det der hack, at det der. at vi begge to er gode, ikke? For det er vi jo. Begge to er gode. Nå, nu spiser jeg min mørk chokolade. Gør du? Føj. Jeg vil vente lige til at spise det. Hvad smager det af? Lort. Hvad sagde du? Jeg skal Lort. Det smager lort. Hold da op, Oscar. Det smager af. Der blev du vist lige stoppet der, var. Det smager af rådent lort. Så laver vi lige nuggets rundt om træet. Du sagde der noget. Ja, rundt om træet. Ej, fedt mig, Jeppe. Ja, det er bare alt for Dårlig chokolade. Skal vi ikke lige tage et game mere? Jeg synes altså, jeg trykker lige bruge et dislike og den der mørke chokolade. Ej, det er en gæst. Hey, I må da også sige, hvad for en mørk chokolade, eller hvilken chokolade I bedst kan lide, mørk Ja. eller lys. Ja, om I kan lide alle mulige slags. Bare skriv alle mulige slags. Bare skriv den slags, I bedst kan lide. I kommentaren, så vil vi jo Så vil vi prøve at spise den. måske kunne vi prøve at bruge det til en slik challenge. Slik challenge. Det skal man Ja. tage. Måske kan Oscar ikke lide lakridser. Så skal han tage det, hvis Hej han Jeppe, taber. jeg var tæt på at få dig der med. Jo, du fik mig. Det er fordi, han har sådan nogle gode ting.
Han stiller det rigtigt, kan man bare sige. Nå. Ja, og fra sidste video, da vi lavede OP Live, så må I meget gerne lige skrive i kommentaren, hvordan man laver en shop. For det ved vi ikke engang selv, ikke Oscar? Ja, det må I meget gerne skrive. Vi tager lige igen. Ja, hvordan man laver en shop. Fordi jeg har kigget på alle mulige videoer, men jeg kan slet ikke finde det. Så Jeg kommer til at trykke på den forkerte ting, ja. så jeg prøver bare at gøre det igen ved dig. Ja. Nå så. Ja, Hvem tror du, der vinder den her? det ved jeg ikke. Jeppe, det her bliver sidste game. Jeg tror altså, så skal vi slutte videoen af. Ja. Det er vel også lidt kedeligt at se. Nej, jeg vil dræbe hinanden hele tiden. Og vi er som sagt gode til PvP. Men det er bare nogle gange, så er man ikke trænet. Men det er bare nogle gange, er det jo lidt kedeligt at se. Jeppe, du hacker. Ej, jeg hacker ikke. Jeg mister slet ikke noget. Sådan. Ah, Sådan, Jeppe. ej. Jeg tror, så må vi jo slutte videoen af. Nej, Oscar, vi skal først... Nå ja, vi skal lige lave helt færdigt. Ja. Men er der nogen, der kender Nurx? Han er jo sindssyg til PvP, ikke? Ja, jeg tror vist, han er i hvert fald top 5 af Danmarks bedste PvP'er. Jeg tror, han er Danmarks bedste. Ja, det tror jeg. Men ja, han er i hvert fald top 5. Okay, den her gang, der har jeg ikke taget golden. Det har jeg heller ikke. Ej, du vandt stadigvæk. Godt. Nå, vi må... hvor er du henne, Oscar? Jeg er der ved lave og vandet. Ja. Og vi slutter videoen af. Hej så, jeg håber, I kunne lide videoen. Og hvis I kunne, så husk at smide et like og abonnere. Og I må meget gerne skrive, hvorfor noget chokolade I bedst kan lide. Så kan det være, at vi kan lave en video med det, ikke Oscar? Ja. Ellers så ses vi bare til næste gang. Hej hej.